Nå, Karin, hvad siger du til at gøre lidt for miljøet? Det synes jeg lyder som en god idé. Er det noget, du tænker over i hverdagen? Ja, det må man sige. Det gør jeg meget. Blandt andet køber jeg økologisk, og jeg tager en cykel, når det er de korte ture. Ja. Hvad gør du generelt, når du kører i din bil sådan for at spare på brændstoføkonomien? Jamen, så bruger jeg faktisk gearne, altså sætter i frigear, når jeg skal standse for rødt, eller hvis jeg er i motorvejsafkørslen, og så kan jeg godt finde på at sætte den i frigear sådan lang tid før, så bare jeg triller stille og roligt opad. Ja. Okay. Ja. Skal vi se, om vi kan gøre endnu mere for miljøet, når du kører i bilen? Ja, lad os det. Men du kører bare hen og stopper herinde ved lyskrydset? Ja. Og det er så her, du sætter den i frigear, som du normalt gør for at spare på brændstof? Ja. Det er faktisk forkert. Det er ikke rigtigt. Jo. Fordi når du lader den blive i frigear, så skal motoren bruge brændstof for at holde sig i gang. Det er ikke rigtigt. Jo. Det du faktisk skal gøre, det er at lade den blive i gear, og så fjerne foden fra speederen. Og på den måde lade den motorbremse. Okay. Så afbryder du fuldstændig tilførelsen af brændstof. Så på den måde kan man sige, at mens du motorbremser, så kører man uendelig langt på literen. Ej, jeg har bare kørt sådan i 15 år. Jeg kan fortælle, at du er ikke den eneste, der gør det. Nej, det håber jeg da ikke. Skal vi prøve at gøre det på den rigtige måde? God idé. Nu er du min kørelærer. Ja. Jeg har jo åbenbart brug for en, har jeg jo lige fundet ud af i dag. Altså, det gælder om at være lidt forudseende. Nu kan du se, der er rødt her fremme. Ja. Så kan du allerede nu bare slippe speederen. Så lader du den rulle. Ja, det var så her, jeg normalt ville have haft den i frigear. Ja, der lader du den bare rulle her i gear. Ja. Og nu kan du så mærke den lave omdrejning, så bare prøv at gear ned i tredje med slip koblingen igen. Så kan du faktisk køre rigtig langsomt, før du er nødt til at koble ud. Ja, det kan man faktisk. Det er en nem måde at spare brændstof på. Ja, det var jo en lidt anden måde, må man sige. Det skal jeg da lige vende mig til. Men smart. Ja. Nå Karin, det var godt kørt. Jamen, jeg er åbenbart ikke så grønt, som jeg troede. Nej, du har lært noget, men du kan faktisk lære endnu mere. Hvis du kører efter alle de 10 køreråd, så kan du faktisk spare helt op til 20%. Det er jo helt vildt. Det må jeg gøre fremover.